2-2 i Torino i en forrygende fodboldkamp, hvor Juventus jo førte 2-0 efter ganske få minutters spil. Og nu skal de så have det hele afgjort på Wembley. Jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg holder selvfølgelig også mest med dem derovre, men jeg har også en lille svaghed for... Du har også lidt skabs-Juve, ikke? Jo, men jeg har en svaghed for Juventus, der jeg har haft i over 30 år. Men jeg ved ikke, om vi kan komme helt op på samme underholdningsniveau, som vi havde i den omvendt. Lad os håbe det. Lad os håbe det. Det var en virkelig, virkelig fin fodboldkamp. Ja. Men spørgsmålet er så, hvad skal vi så spille på, Jakob? Fordi 2-2, det gør jo Tottenham jo med et uafgjort resultat, 0-0, 1-1 er videre. Ja, det gør det nemlig. Og det har fået mig, netop det, har fået mig til at spille ettallet. Jeg tager chancen på, at de slår sidste års finalister ud. Jeg synes, de var meget stærke i gruppespillet i efteråret. De vinder alle tre hjemmekampe, 3-1, 3-1 og 3-0. Altså, mod Dortmund. Det var ikke helt tosset at vinde alle tre hjemmekampe. Nej, men så kan sende begge finalister ud af... Ja, der er tosset. Ud af Wembley der, ikke? Og så har vi i Premier League set dem virkelig totalt dominere hold som Liverpool, Arsenal, Manchester United på hjemmebane. Og så behøver de jo ikke at løbe nogen risici, netop fordi de har 2-2. De behøver ikke at gå ud og jagte et mål mod Juve. De kan godt spille en lille smule... Og på et tidspunkt skal Juventus frem. Ja. Og så vi jo blandet nede i Torino. Ja, hvad det kan koste. Det kan koste, ja. Jeg spiller i tal. Ja. Jeg har tænkt, med mange af de argumenter, du også har nævnt, tænker, at jeg tror ikke, at Juventus kommer alt for aggressivt frem. Et enkelt scoring skal de bruge, men de kommer ikke til at bulre hen over Tottenham, for de ved godt, hvad der sker, når det går stærkt den anden vej. Ja. Så jeg tror, vi får en forsigtig start på kampen igen. Tottenham skal jo ikke frem og skynde på noget. Jeg var fristet af 0-0 ved pausen. Ja. Nu spiller jeg så den der Asian Handicap-variant, der hedder under et mål. Det er jo scoret en enkelt gang, pengene retur. Er det 0-0 ved pausen, så får jeg 1-91, eller så 0-0 op omkring 8-3. Sådan lige knapperne op. Så det var også en mulighed. Men jeg tror også, vi får et lidt forsigtigt udlæg, i og med at Tottenham altså har to mål med nede fra Italien.